Mit navn det er Nicolas Marfeldt. Jeg er 25 år. Kommer til fra Sønderjyske. Venstre bak. Hurtig. Meget gennembrudstærk. Gode indlæg. Så der, jeg er en af dem, der suser op og ned ad linjen. I ungdomsårene var jeg i Hvidovre, inden jeg tog til FC Nordsjælland. Så har jeg senere hen været i min seniorkarriere i Hvidovre, Helsingør, Sønderjyske og Sparta Rotterdam, og så tilbage til Sønderjyske igen, og nu her. HB Køge de var ret hurtige ude, da de fandt ud af, at jeg havde udløb. Og jeg har haft rigtig gode snakke med både Auri og Per, og de har gennem hele perioden vist stor interesse og virkelig gjort noget for at få mig til, og det er noget af det, der har betydet rigtig meget for mig, at komme et sted hen, hvor man virkelig har været ønsket, og virkelig er blevet tilbudt et godt projekt, som jeg synes, jeg har her. Det er egentlig derfor, jeg står her. Velkommen til. Tak skal du have.